så er det sådan, i dag skal vi prøve at se, om jeg kan komme i level 4 og lave mit class setup, og ja, eller komme i højere level. Og vi er inde i en team deathmatch, og jeg kom lige i level, som I kan se. Og ja, og det er bare det handler om, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan komme i level 55 og i prestige. Og som I kan se, havde jeg lige et lortinternet. Det er lidt forskelligt. Jeg skal nok have rundt det til næste episode, det skal jeg nok, lover jeg. Og hvis det ikke er rundt der, så må I... Ja, så slår jeg mig selv i hovedet 100 gange. Og som I kan se, er det fucking lort. Men I skal ikke tænke, at I skal se mine videoer, bare fordi jeg har lortinternet. Jeg lover, at det bliver bedre snart. Men, og jeg vil rigtig gerne have, at I skriver nede i kommentaren, hvad jeres yndlingssniper er til at quickscope eller hardscope og alt det der. Og min er helt klart DSR, og det vil jeg faktisk gerne anbefale, fordi DSR, jeg synes selv, det er et af de bedste våben i Black Ops. Men Ballista er også god, men jeg synes stadigvæk, DSR er bedst. Men den kan helt klart anbefales, DSR. Men hvis I bedre kan lide Ballista, så skriv ned i kommentaren. Og skriv, hvad jeres yndlingssniper er og hvis der er flest af DSR, så er det jo det, I bedst kan lide alle sammen. Og vi venter til til vi kommer ind i en match. Men i min anden bror, der er jeg på stage 8. Så hvis der er, at jeg rigtig gerne vil vise jer en sniperkrig i quickscope, så går jeg ind på den bror, så I ikke bare tænker, what? Hvor kan det gameplay? Altså, den bror. Men med den bror, hvor jeg har alt, det er en bror, der hedder Christian 160304. Og hvis I gerne vil være venner med mig inde på PlayStation 3, PlayStation 3 igen nu, så hedder jeg, altså den her bror, så hedder jeg Krille Gameplays, og K og G og PM stort. Og inde på Christian, inde på den der Christian 160304, der hedder jeg Christian 160304 og intet stort bogstav. Og det kunne være dejligt, hvis I gad at blive venner med mig. I hvert fald på den her Krille Gameplays, så jeg har noget at spille med. Og som I kan se, så lækkede det lidt der. Og jeg ved godt, I tænker, haha, så gå over, du kunne lide at quickscope. Jeg kan ikke lide at quickscope med den her. Fordi at det er sådan et lortevåben. Det er sådan en der, kan jeg godt lide at quickscope med. Men han har scopet. Så, og jeg hader mange gange. Jeg hader folk, der har scopet. Og jeg ved godt, at jeg nogle gange også selv kan finde på det. Men fuck this shit. Og selvfølgelig lægger det. Oh my god. Og helt ærligt, hvis det her læg, det fortsætter, så ender jeg helt seriøst videoen, og så når internettet bliver godt igen, så laver jeg en video. Og som jeg sagde, så vil jeg komme i level 4, så jeg kan lave mit class setup, og jeg har nemlig en peacekeeper, som jeg rigtig gerne lige vil have brugt, eller tage, så man lige kan komme i nogle libler. Og hold kæft, der er så mange skud for at han dør. Shoot! Get owned. Så jeg ikke lige den anden. Det er fandme kludderspil der. Fuck! Det er irriterende at blive knifet. Og kæft, jeg er dårlig det der. Yes, sniper, det. Yes, det er ballista. Thank you. Right.
Håber det er noget cruise. Shit. Oh my god. Get fucking lag. Men like og abonner og så subscribe, så abonner, fordi I godt kan gøre lige mine videoer og gerne vil se flere, og unlike og skriv ned i kommentaren, hvorfor I ikke kunne lide videoen, så jeg kan gøre det bedre, og like hvis I kan, og så må jeg rigtig gerne skrive hvorfor det var at I godt kunne lide videoen, for det vil gøre mig rigtig glad. Og der fik jeg stadigvæk Mikkel. Helvede. Og jeg undskylder stadigvæk mit lorte internet, og så på min første video. Men jeg har simpelthen lavet 4 videoer, hvor det var at mit internet ikke virkede. Og jeg gad virkelig til at genstarte den her, så nu må jeg jo bare leve med det her. Så må vi jo, skal vi jo ordne mit internet og det. Oh my fucking god. Jeg gider fucking ikke at blive kendt som den, der havde lorte internet. Det er rigtigt. Det første headshot. Fuck, det er lækkert. Nå jo, jeg ved ikke, om jeg allerede har sagt det her. Men hvis I gerne vil se nogle trickshot videoer, nogle crashscope og snapperkrig, så skal I endelig skrive det, for så går jeg nemlig ind på min anden bror, som er på Stage 8. Den hedder Christian Sejlund 304. Og der kan jeg lave alt det shit og lort, som I vil. Så nu kan I også godt bestemme. Og selvfølgelig rammer jeg ikke, fordi at det er jo så lorte internet, det har. What the fuck? Jeg undskylder igen, og jeg ved, at jeg undskylder mange gange nu, men fuck mit internet, helt sikkert. Fuck det. Dude! Ja, helt seriøst. Yes, jeg har fundet min classes. Sådan. Fucking dejligt. Lord, nej! Oh my god, jeg er blind. Og hvis I kender den her grund til, det er en MP7, og det er din fartstæppe. Måske lidt forkert tidspunkt at sige sådan noget. Det var det også. Oh my god. Jo, og Camus, der kan man få diamond og guld, som jeg synes er mega fedt. Og der kom jeg i level 5. Og på min anden bror Christian, Sejlund 304, der har jeg guld til ballista og DSR og en gun, der hedder hvad fanden hed den nu? Det kan jeg sgu ikke helt huske, men jeg synes det minder meget om MP7, synes jeg. Men jeg tror også videoen slutter her. Vi er nået i level 5, og jeg vil sende videoen, den anden video, lige så snart at mit internet ikke gider virke. Men jeg siger det igen. Unlike hvis I ikke kunne lide videoen, og skriv den ned i kommentarer, hvad I ikke kunne lide. Og like hvis I godt kunne lide den, og skriv hvorfor. Og skriv en comment, hvad jeres yndlingssniper af DSR og ballista. Men Kolde Gameplay er ude. Vi ses.